oksekød i fine stykker. Jeg har valgt et godt stykke oksekød i dag. Godt med marmorering og godt med fedt på. Sådan der. Og på med noget olie. Salt og peber. På kød. Sådan der. Tid smør på. Et godt stykke kød. Det ser ud til, at vi er færdige nu. Kødet er done. Først så åbner du poserne af nudlerne og putter begge nudler i kogende vand, 600 ml. Tilsæt de her tørrede flager, lad det koge op. Når de kommer kogt op, hælder du vand fra og beholder 3-4 spiseskeer tilbage. Tilsætter krydderiposerne. Og til sidst tilsætter du olieposen, lad det koge op, så er de færdige. Så blev de endelig færdige i vores nudler. Og put det ind i vores nudler. Sådan. Og så skal vi bare lige blande det godt sammen her. Eller vores. Whoopsie. Så blev vi færdige. Ah. Parasite. Tabaghetti og Nogui. Jeg er i hvert fald spændt på at se, hvordan det smager. Det ser i hvert fald vildt lækkert ud. Prøv lige at se en gang. Lækkert oksekød har jeg valgt sammen med spaghetti nudlerne og nogui, den stærke model, altså den røde. Åh, det smager godt. Det er vildt godt med, at jeg har valgt et stykke oksekød med godt med marmorering og godt med fedt på. Det giver sådan en helt anden smag og tekstur. Mørt. Jeg er kæmpe fan af den her ret. Ja.